Nu har jeg snart i op til flere videoer talt om den mistrivsel, som er blandt vores unge og børn i vores samfund. Om hvordan vi er kommet til kort i vores såkaldte velfærdssamfund. Det er jo nærmest provokerende at kalde det det. Velfærdssamfund, som har brystet sig af at være et af verdens bedste. Og vi skulle ligesom være det lykkeligste folk i verden. Alt imens er det bevisligt forholder sig anderledes. Men i dag, der vil jeg tale om de, der har det godt. Og om det er blevet tabu at signalere, at man er glad. Om det simpelthen er blevet umoderne. At man trives og er taknemmelig og glad for sit liv. At man ikke har nogen diagnose eller nogen psykiske problemer. Eller indre dæmoner for den sags skyld. Eller en mørk side, som man nok skjuler for det meste. Og så kommer den frem på det mest uhensigtsmæssige tidspunkt. Er det blevet suspekt at opføre sig ordentligt? At opdrage sine børn til at være høflige og gøre deres pligter? Er det blevet mærkeligt at bære over med sin partner og ikke stikke af ved første fornærmelse? Eller i det hele taget ikke at føle sig som et offer for et eller andet? Eller føle sig forpligtet til at hylde den laveste fællesnævner? Hvad er det egentlig for en underlig tendens? Spørgsmålet er, om det i virkeligheden er meget andet end den der gode gamle jantelov, som vi alle sammen tager afstand fra, i sådan en ny woke-skikkelse. En woke-vækkelsesbevægelse, som hylder elendigheden og snopper nedad. Og for dem, der ikke har det elendigt eller føler sig krænket over et eller andet, eller ofre for nogen andres fortrædeligheder, er håbløst bagud, og må være uempatiske og ufølsomme mennesker, der ikke ønsker andre mennesker det godt. Det er nærmest ligesom de, der ikke synes, at det er rimeligt at betale ublu, skatter og afgifter på det ene og det andet. De bliver set på som dem, der ønsker, at så er de nok så nogen, der vil have, at folk skal dø på gaden, og de vil ikke bidrage til det her velfungerende samfund. Nej, der er ingen tvivl om, at vi i vores kultur dyrker offeret. Den svage forsvares og forstås. Man skal ikke skilte med, at man har det godt, eller signalere, at man er stærk og robust, og at man tager livets alvorligheder, som de kommer, og kæmper sig igennem dem. Min mor lærte mig, du må lære at lide. Det får du brug for. Og de ting, vi møder i livet, det er tilskikkelser, sagde hun. Hvad det så end betyder. Jeg opfattede det som noget med, at der er en mening med alting, og at vi får den del i livet, som vi skal have. Jeg tror, det er sådan noget, hun mente. Det er sådan lidt hardcore, fordi selvfølgelig tror jeg også på, at der er nogen, der er reelle ofre og oplever svære ting, så det er jo ikke det, vi taler om lige i den her video. Nej, det er blevet moderne, at man skal gøre opmærksom på, hvor skrøbelig og sårbar man er. Og at man mener, at det er helt okay at have en dårlig dag. Det er nærmest suspekt, hvis man ikke har x antal dårlige dage. Det må ens arbejdsgiver da også forstå. Altså, hvis man har det dårligt, jamen, så må man da melde sig syg. Hvis man ikke erkender, at der er for stort præstationspres i skolerne, så er man bare ikke med på noderne. Men ved I hvad? Sandheden er, at præstationsniveauet i vores skoler, det ligger under, hvad det gør i de fleste andre lande. Og det er ikke det at præstere noget i skolen, eller gøre et stykke arbejde, eller lægge sig lidt i selen. Det er altså ikke det, der gør os syge. Man kan tage for eksempel en leder. Hvis man faktisk er velfungerende og har overskud, og man ikke bare prøver at holde sammen på sig selv og fortælle, hvor svært man har det derhjemme og så videre. Underforstået er vi jo alle sarte og skrøbelige, og det kan vi lige så godt indrømme, i stedet for at gå og
puster os op til at tro, at vi er bedre end alle de andre. Nej, vi skal vise tvivl og sårbarhed. Vi kvalificerer os ikke ved at være stærke, robuste og udholdende, men ved at indrømme vores tvivl og angst og give efter for den. Det siges jo, at over 50% på et eller andet tidspunkt i deres liv vil konsultere det psykiatriske system. Jamen altså, der blev sagt 55%. Og det vil jo sådan set sige, at de raske, de er ikke længere de normale. Så vi betragter egentlig dem, som er stærkere og bare har det godt med en vis mistro. Hvad må de skjuler? De spiller nok en rolle. Du skal bare se dem derhjemme, der er bare alt kaos, ikke? Ej, det gælder om, at vi skal alle være med. Der er ikke nogen, der bare skal gå rundt og prale af, at de har det godt. Ligesom. Det kan de da ikke være bekendt i et land, hvor ligestilling er en selvfølgelighed, og hvorfor skulle nogen have det bedre end andre? Hvorfor skal du være glad, når jeg ikke er det? Som en nærtstående person i mit liv engang slog sig på. Hun kom til mig og betroede sig til mig om sine problemer, som jeg så lyttede til, hvorfor hun så udfordrende på mig. Har du ikke noget at dele med mig da? Med andre ord, når jeg nu har sagt alt det her om mig selv, så sidder du ligesom bare der og har dit på det tørre og siger ikke noget. Altså problemet, det var bare, at jeg faktisk havde det godt. Og jeg havde ikke rigtig noget at snakke om. Det var selvfølgelig ikke så velanset. Vi hylder de misforståede, vi hylder de forulempede. Altså ifølge dem selv, vel at mærke. Vi elsker dokumentarerne, men de forurettede. Dem det er gået ud over. Vi lever os ind i underlægningsmusikken og understreger pointen om, hvor dårligt de forurettede er blevet behandlet. Vi tilslutter os samtalen i frokoststuen om ofrene i den seneste udsendelse i fjernsynet, hvor det tydeligt fremgik, hvor langt ude de blev behandlet. Vi føler os forpligtede til at holde med dem, der anklager andre, uden at vi kender fakta. Det betyder ikke så meget, som den der latente følelse er at identificere sig med offeret og dermed tage afstand fra bødlen. Uanset om vi har fået hele sagen præsenteret, eller om der er effekter på videoen, dokumentaren, om det er direkte løgn det hele. Det er ikke så vigtigt, at vi aner, hvad der er op og ned. Vi udskammes, hvis vi ikke umiddelbart holder med den, som fremstilles som offeret. De har per definition ret. Hvis ikke vi aktivt tager afstand fra den, som har påført den anden følelsen af at være krænket. Om der er nogen ræson i det, eller som jeg sagde før, om der overhovedet er nogen sandhedsværdi i det, det bliver faktisk fuldkommen underordnet. Fordi det, at den føler, at de er blevet forulempet på en eller anden måde, det er det eneste, der nærmest ligesom går ind i os. Der er slet ikke plads til fakta, eller nogen form for diskussion om den sag. Fordi offeret har altid ret. Og det er klart, du sætter det meget på spidsen for at stress a point. Men jeg mener, vi er totalt ude på et skråplan. Og det kan faktisk kun rettes op, hvis nogle modige, fornuftige mennesker rejser sig og siger stop til det her vanvid, som for eksempel jeg gør i dag, og ikke bare følger en kendt persons udsagn, som siger, der er et tog, der kører lige nu, og man er nødt til at hoppe på det. For eksempel MeToo-toget, ikke? Ellers er du bare håbløst tabt bag en vogn. Det var faktisk en udtalelse omkring, hvor mange køn, som vi nu skal forstå, at der findes, nemlig 76. Men den her udtalelse, den kan altså også anvendes i forbindelse med
bliver emne, vi taler om i dag, eller andre emner, så skal vi hoppe på et hvilket som helst tog, bare fordi det kører ind på perronen. Nej, lad os vælge med omhu de overbevisninger og hvilket tog vi står på. Lad os være tro mod os selv og vores sunde fornuft. Og vores egen overbevisning i stedet for at ryge med på vognen af hvilken som helst strømning. Vi behøver ikke at stå på hvert et tog, der kommer ind på perronen. Vi er ikke håbløst tabt bag en togvogn, fordi vi ikke går ind og kører hen til hvilken som helst destination, som nogen siger, vi skal gøre. Nej, vi skal være her alle sammen. Skal vi ikke det? Så lad de stærke være stærke, og lad dem tage ansvar for deres liv. Og lad de svage være svage, og lad dem tage ansvar for deres liv. Og hjælp dem, der er i nød, og som du af egen fri vilje ønsker at hjælpe, og føler, at du skal hjælpe. For det er ikke alle, man kan hjælpe, eller som vil hjælpes. Tak fordi du lyttede med i dag.